kommer der en sygdomsudtalelse med en kvinde, der har indtaget aspartam, og hvordan hun blev syg af det. Så hør med her. Jeg har døjet med vand i benene i de sidste 10 år, virkelig meget, og er blevet undersøgt i hoved og røv ved diverse læger og på sygehuset, uden resultater. Det fejler ikke noget. Og min egen læge har sagt, at det ikke kan have nogen sammenhæng med, at jeg drikker meget Pepsi Max. Jeg har før googlet, og har ikke kunne finde noget, men har kun googlet på dansk. I dag prøvede jeg så at google på engelsk, water retention aspartame, og vupti, så var der masser af engelske og amerikanske hjemmesider, der understøtter min tanke omkring aspartam og væske i benene. Det hedder colastop fra i dag for mit vedkommende. Jeg har primært væske i benene, også lidt i fingrene, og det er virkelig meget i benene. Da jeg var gravid, var det helt sindssygt, og lægerne, jordmødrene, sygeplejersken havde aldrig set noget lignende. Jeg blev sygemeldt, fordi jeg næsten ikke kunne gå til sidst. Men der drak jeg også Pepsi Max. Men udover væske i benene, fejlede jeg ikke noget. Jeg havde helt normalt blodtryk og puls. Jeg har fået vanddrivende medicin i en periode for år tilbage, men droppede det igen. For det virkede ikke. Men mit forbrug af Pepsi Max er jo også steget gradvist. Og her og nu er det jo faktisk det eneste, jeg drikker. Udover vand, når jeg børster tænder. Det er bare for dumt. Nu prøver jeg at stoppe og se, om det har en effekt. Tænk, hvis jeg har bøvlet så meget med væskeoprubninger i 10 år. Og det så bare skyldes cola. Dumt. Glæder mig til at se, om det går væk til det. Har du også en sygdomshistorie omkring aspartam, når du har indtaget det? Er du blevet syg af det? Kommenter gerne nedenfor her. Og jeg vil meget gerne høre omkring det, hvis det er. Ellers så kan du læse mere ind på aspartam.dk og følge med på kanalen her, hvor du kan se mine ugentlige videoer. Vi ses i næste video.